Hej alle sammen. I dag så vi skulle tage Daniel med. Ja, jeg havde lovet, at der skulle komme en ny serie, som hedder En Nat med Kasper. Men det er ikke kun mig. Det jeg kan også tage nogle venner med, hvis I vil have det. Men så sidder jeg, eller vi sidder bare og spiller. Han spiller noget Boller. Hitman, og jeg spiller noget CSGO. Og jeg er næsten lige startet at få et skins. Bare et mega dårligt skins. Men klokken er nu 22:53, ja. Så nu snart ved at være 11. Og vi prøver at se, om vi kan være op hele natten. Og jeg lover hele natten. Jeg skal ikke sove, jeg skal være op 24 timer, jeg mener det. 24 timer. Jeg vil prøve. Men så ja. Så er vi sgu tilbage. Det bliver fandme kedeligt. Klokken er nu 12. Og jeg så bare keder mig. Jeg har bare så spillet CSGO for 3 eller 4 timer, og dag så bare gamer, Hitman, alle mulige gyserspil. Ja. Det er jo bare det. Men en keder så er det ikke en skide. Prøv at se, det er fucking junkier. Er det junkier? Ja, fuck crops. Smad om for helvede. Skørt spil. Ja, prøv at se. Vi sidder bare og æder chips og drikker cola. Og der er det Hansen ting her. Prøv at se. Prøv at se, ja. Skal jeg se? Kæft, man er råd i sin lokum, men fucking ulæg. Er det der weed? Det er sgu da drugs. Kom og spørge om det. Hvad så? Det er mega fedt. Nu er klokken 1. Og stadig lang tid nu. Jeg begynder at være lidt træt. Men fuldstændig ligegyldigt. Altså, jeg prøver at være op til klokken 8. Prøver. Jeg ved det ikke. I don't know. Ja. Det er så bare gamer. Sig hej, Daniel. Hej så. Nu er jeg sgu begynde at spille noget CSGO igen. Og vi ses med min team. Vi ses lige om lidt igen. Og min team klokken 2 om natten. Vi ses. Hej YouTube. Så er vi tilbage. Klokken er 2 nu. Og vi regner med at være op hele natten. Og jeg spiller stadig CSGO. Dale har holdt op med at spille lidt Hitman. Han slapper bare lidt af. Og vi ser lidt Alien vs. Bolter. Og det er jo det fede. Altså. Det er jo bare dejligt jo. Men den skulle hvis ja, det er lidt lige meget. Vi ses så bare klokken 3 til et brag af en fest. Vi ses. Hej sammen, klokken er 3 nu, og Dale kan ikke tåle med den fake. Så Hold kæft, din wow. vi ses alle sammen. Det var første episode af Kasper. Net med Kasper. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer, men det bliver sådan en lille serie. Så I må hygge alle sammen.
Kom med abonnementer og whatever, likes. Ja, I må gerne like den her video, det vil jeg blive rigtig glad for. Og ellers kommer vi og spørger jer. vi ses alle sammen. Husk at like, og I må også gerne subscribe.